af målet, Daniel. Daniel. Sådan. Kom over, vi. Så op og hjem. Rasmus, du angriber. Så skal du ikke stå hernede. Rasmus. Op og arbejde. Du skal ikke bare ryste på hovedet. Hvor godt, Emil. Rasmus, du angriber. Så skal du ikke spille i forsvaret. Godt, Cecilie. Pas du på herinde bag i. Så kører du, Rasmus. Godt, kom så, Emil. Kom vi ved. Bliv nu ved, Rasmus. Skal du ind i den? Sådan, godt spillet. Hvad er der nu, det er? Hvad? Så går lige den. Ja, jeg venter lige at se, hvad der sker. Ja, han kommer herover, slap nu af. Yes. Flot fuld med, Cecilie. Marco, herover den side her. Rasmus, lidt ned over den side. Lukas, du er helt oppe på top. Så bare fuld. Så nu er rasen ind i, så bliver du en fuld. Du bliver nødt, Rasmus. Daniel, længere frem. Ej. Lækker her. Kom, Cecilie. Hej, Marco, hvem er du retur? Godt klaret, målmand. Kan du stå igen? Daniel, gå længere frem og så spark. Sådan, spark nu. Sådan, flot. Det var godt. Du spillede rigtig godt før, hva'? Dan, eller ind for en mål, Marco. Hej. Det er din ro på, Cecilie. Godt spillet, Cecilie. Prøv, Marco. Nej, han skal flere en gram. Kig på bolden. Ud og tage med hænder, ud og tage med hænder. Hvor godt. Kom så. Skal du også fjerne så lidt den dommer, eller? Ro på. Skal du også fjerne sådan en dommer? Sådan, godt mål, mand. Dommeren skal fjerne sig i stedet for at stå vejen. Bare kort, Rasmus. Sådan, godt spillet, Rasmus. Lad være med at kigge på Daniel. Daniel, du er målmand. Cecilie, pas på, at de kommer løbende nu. Op og hjælp, Jonas. Op og hjælp. Retur. Ej, det var godt. Daniel. Daniel, du trækker ud. Gå længere ud, inden du sparker. Cecilie, lidt længere. Ej, så Cecilie, kig på bolden. Det er godt. Godt, Rasmus. Ja. Mathias, du er også klar her i anden halvleg, ikke? Eller du faldt i søvn. Og Emery, du er også klar. Hej, kom igen, Marco. Godt, Cecilie. Godt, Rasmus. Hey, rød, I hænger! Godt, det der med Daniel. Vi mangler en herovre siden herovre. Hvem er der har pladsen herovre? Han løber. Flot, Daniel. Godt, Rasmus, så prøv, Rasmus. Det er godt, det der. Ja, det er godt. Kom nu! Godt, kigger! Kom, Cecilie, bare i den. Op igen. Rød tilbage! Kom nu! Sådan! Pas på, der er en af de andre fisker! Daniel, kig på bolden, Daniel! Gider I må ikke gå ind og spille? Jo! Jeg kan få noget fint til at gå og sige det. Det er rigtigt, Lukas. Træk med over den side, hvor der er plads. Prøv at løbe med den. Godt spillet, Marco. Flot spillet. Flot rød. Lukas, frem. Rasmus, fremad. Kast fremad.
Sådan. Ja, det er godt. Ja, men lige... Ej. Kom igen, Rød. Kom til Cecilie. Kom igen, Cecilie. Det er godt kæmpe, Rød. Ja, over i... Så en hvid indkast. Ja. Rasmus, lidt tilbage, lidt tilbage. Må jeg være forsvar? Kom op, vær med ned og hjælp. Mange. Godt det der. Kom så. Kom, det er godt. Godt det der, Lukas. Godt reddet. Du har Marco med. Sådan, flot spillet. Kom igen, Rød. Det er rigtig flot spillet. Retur, retur, Rød. Du kaster, Rasmus, begge fødder i jorden. Kast fremad. Pas på, Cecilie! Cecilie! Du får frem. Meget fremad. Godt komme med op, mand. Det var flot, Daniel. Det var flot, du kom med herop. Det er målspark. Marco, herover. Godt tænkt, Daniel. Prøv helt over til modsat. Kom, Rød, herover. Rød. Ida Marie, nu er du altså vågen, når du er med at stå og hilse på. Ida Marie, tæt dig på målet. Tæt dig på målet. Sådan. Godt spiller, så kører du. Bare afsted, Emil. Bare afsted. Skyd. Ej, det var jeg. Godt, Emil. Ida Marie, ryk tættere på holdet. Så får Ida Marie, den hopper. Der er målspark. Daniel, det er din godt. De vil godt lige bruge at vinde. Nej, der finder sving. Nu må de vinde. Det er i orden, Daniel. Mathias, så rykker du med over, hvor de hvide er. Det var i gang med, at dommeren var i skub. Nå, lad os gå til stilen, mand. Ja. Det er godt. Ja, den er den lille vinkel, jeg tænker, Ryk tilbage i banen. Godt, Luke. Godt, Emil. Kom igen, kom nu, Emil. Godt, ud og tage hænder. Sådan. Kom igen, kom igen. Kom igen, Ida Marie. Hvad er med det der? Godt, Mathias. Det er godt, Mathias. Kom. Igen. Det er godt. Vi ved, Ida Marie. Sådan. Kom, vi ved, Mathias. Vi ved. Det var meget sjovt. Det er flot, Daniel. Sådan, Lars. Jonas. Ida Marie, kan du komme ned på plads? Ida Marie, ind på plads. Mathias, dæk nummer 8. Det er godt. Hvad så? Ja, det er godt. Ida Marie, du ved, du skal ind og have den plads til den. Det springer han også en mål. Så væk, vand, Mathias. Ida Marie, igen, Mathias. Kom ned. Jeg var bare sådan noget totalt. Stop her. Bare ud med. Ej, for. Kom nu i gang. Nu skal der sidde i gulkortet, så det knækker. Hvis du scorer, så er der brømpekampen. Med følelse og vejer. Godt, Emil. Flot, Emil. Det var Lukas. Ej, kom igen, Emil. Du har fint sand mere. Ja, han skulle til det. Godt spil, Ida Marie. Og så på plads, Ida Marie.
det er godt. Kom så. Kom så, Lukas. Ja, det er flot. Lukas. Emil, hen og hjem. Ej. Kom så, Mathias. Kom så, Emil. Ja, det er godt. Og så. Ej, det var sødt. Godt, Emery. Sådan, ja. Kom så, Mathias. Hvor er det godt. Kom med retur. Flot rød. Godt, Emil. Igen. Det er flot. Det er godt, Emil. Bare deroppe af nu. Kom, og så skyder du også. Kom så. Du er Lukas med. Du er Lukas. Det er godt spillet, Emil. Kom så. Nej. Kom igen, rød. Der er Jørne. Mathias, ind for målet. Ida-Marie, træk du helt op. Ida-Marie, helt op på midterlinjen. Bare ind for mål, Lukas. Så prøv, Ida-Marie. Ja, det er godt. Kom tilbage, Rød. Flot skud. Godt tænkt, Emil. Ida-Marie, nu prøver du. Lad Ida-Marie prøve. Lad Ida-Marie prøve. Drenge. Ida-Marie bare. Lukas og Emil. Det er Ida-Marie. Emil, løb dem for. Sådan. Det er godt. Drenge, så er det jer, der kæmper. Godt, Emil. Igen. Må jeg gå ind, dommer? Målmanden skal. De har set for at vinde en kamp. De havde chancen her faktisk. Hvad? Champ giver aldrig op. Godt, kom væk. Og der er en fint, Ida-Marie. Op og hjem. Ingen rød. Mathias Madsen. Igen, Emil. Kig på bolden. Kom rød. Staner spiller også. Det var Godt, Daniel. Kom, du kan få den, Lukas. Kom, Lukas, du kan godt hurtigere. Kom nu, Lukas. Op igen. Stop ham. Godt, Emil. Igen. Sådan, Ida-Marie. Kør på den, Ida-Marie. Kør på den. Ro, hænder på, Daniel. Ej, nu er det der. Ida-Marie, kan du så komme ind for målet? Hvad skal du? Så ud. Cecilie, kom. Hun er hvor? Hun er varm. Ind for målet, Cecilie. Deres mål er lidt kort. Vær klar, Daniel. Kom så, Emil. Nu. Det er godt, Emil. Bliv ved, Lukas. Ja, det er godt. Igen, Lukas. Ja! Kom igen, rød. Det var ærgerligt. Du har også kommet til skade.